Vi har lige nu limited force merch, som forsvinder om 8 dage fra i dag, så skynd jer ned på linket i beskrivelsen, inden det er for sent. Hej sammen og velkommen til en video på min kanal, og i dag, der spiller vi altså noget, der hedder Wack a Mole Simulator. Og det, hvis I kender det fra en eller anden for forlystelse, for eksempel i Tivoli eller et eller andet sted, hvor man ligesom... Bup, skal slå sådan nogle hvad hedder det, ting der popper op Har I se den der? Man skal slå den der kan du dø? Kan den, den, okay er ikke helt død, den er ikke helt død Hvordan slår jeg den her? Sådan der 25, 25, den er død Vi har fået en Og så er der den her De er alle level 3 står der her Er det meningen de skal være level 3? Er der ikke nogen level 1'ere rundt omkring? Vi slår dem i hvert fald lige nu Og så får vi en hel masse forest mole. Er vi, er vi kommet, ind, er jeg kommet ind i et eller andet advanced sted? Føler jeg lidt fordi Altså det her det er jo sådan lidt Vent, øh... Men vi er også allerede level 3 Hvordan er vi allerede level 3? What? Det går hurtigt det her vi er også nu level 3 Okay, mig vi er level 4 nu <laughs> Vi er level 4 Nej, hvor godt Og vi har fået alt muligt sindssygt Vi har fået øh, uh, 8 af de der wagger Af de her moles hedder det nok øh, uh, Og vi kan have 20 i alt Og vi er level 4 lige nu Og oh, han siger noget Godt arbejde Jo tak Ved hvad, hvem så du han er Okay nu kan jeg sælge mine moles For at få coins øh, uh, Super fedt Super fedt Og oh, der er sådan en coin ting Jeg kan lægge det 100 coins Jeg har godt 100 coins Og oh, herover. Så so, Så sælger vi Vent, en mole for en krone. Det var godt nok ikke mange kroner. Det var, det var godt nok ikke mange kroner. Okay, nu skal jeg købe en mallet. Det er nok den, der jeg slår ting oven i hovedet med. Ja, den her. 25 styrke. 27 styrke. 40. Okay, vi, kan, vi har jo over 100 kroner. Backpacks. Der er en infinite backpack for 500. Det kan vi godt gøre. Infinite backpack for 500. Den er nu købt, så nu skal vi ikke tænke på dem mere. Nu er det kun dem her. Og vi har 112 kroner, ikke? Den her. 150 styrke for 100 kroner. What?! Prøv se den her. Det tror jeg er ret sindssygt. Jeg kan også købe backpacks. Ja, ja det skal jeg ikke tænke på. Jeg har en. Jeg kan også købe pets. Nej, hvor fedt. Og så kan jeg øh, forøge min skade og gems og alt muligt. Okay, men ved du hvad, vi skal lige... Yes, det er helt fint. Okay, er vi klar? Bup! Den er død. Vi dræber en af dem her. Slår vi på et slag. Eller vi dræber en hel af dem her på et slag. Prøv se det der. Vi dræber mega mange af dem her. Kan vi se herovre? I siden her. Vi har dræbt 21 moles. Vi har 12 coins og... 80 gems Og 0 rebirth Og oh, der er ingen i den her server der har nogen som helst rebirth Uh, det kunne være lidt tæt at få rebirth Jeg ved faktisk ikke hvad XP gør De er lige nu level 6, men jeg ved ikke hvad det betyder Men vi kan da godt lige hurtigt sådan her Slå lidt flere af dem her Og oh, der er trading her Rebirth Hvordan rebirth? Vi skal være level 150 Wow, okay det er meget Det er meget, men lad os lige prøve at se her Der er et æg Hvad? For det her æg, det koster 40 gems Hvad koster det her æg? 200 gems Okay, vi køber et pet. Vi køber til at starte med et pet for den her. Klik, Vi fik... Jeg ved ikke, hvad vi fik. Og vi fik den der. Okay, fandme. Pets. Uh, it's a drop. Ja, helt sikkert. Okay, så nu har han... Hvad hedder det? Han har lige givet mig nogle flere gems, og nu er Turen færdig. 100 gems. Fedt. Equip. Den giver os plus 2 et eller andet... Uh, plus 2 måske styrke. Og plus 2% uh, flere gems. Vi har lige nu 150 gems. Nej, hvor sejt. Hvad er det her? Top 100 rebirth. Er der ikke nogen der har rebirth Eller hvad sker der Okay jo der er der helt sikkert Okay folk har Folk har sikkert helt vildt mange rebirth Uden, uden jeg ved noget om det. Der står i hvert fald bare ikke lige nogen der Det kan være det lækker Det kan være man overhovedet ikke kan rebirth endnu jeg ved, ikke, jeg ved ikke hvad der er vel Altså spillet har været ude i lang tid efterhånden Det har været et år næsten Så folk burde putt... Åh oh, Det er level 12 Come on Come on Og oh, bup Hvor mange XP Vi får 1000 XP Vi er level 7 Vi er allerede level 7 og bum Lad os se hvad kommer vi i her Vi kommer i Okay vi kommer ikke i et helt level Men vi kommer ret højt op Så nu slår vi den her Sådan der Hvad, er boost Double lock Hatch speed Og oh, der er mange ting der er dobbelt her uh, Måske faktisk Der er koder ikke Hvis jeg kunne finde nogle koder Kunne det da være at jeg kunne få nogle af de der boosts Okay ved du hvad Jeg har faktisk fundet ud af to ting Jeg har fundet to koder Og så har jeg fundet ud af at spillet kom ikke ud for et år siden Spillet kom ud for en uge siden. <laughs> det er fordi, det stod bare, som, det, som spillet blev lavet for et år siden, men så har de sikkert haft, det, haft arbejdet på det i et år. Men det kom ud for en uge siden. Det er mega nyt spil, det her har jeg lige fundet ud af. Men hvis vi siger øh, koder her, så er der åbenbart en, der hedder Welcome. Velkommen. Jeg godt, jeg fik attack boost. Attack boost. Nu skal jeg 153 Er det Attack boost. Åh, oh, jeg slår hurtigere, tror jeg. Jeg er ret sikker på, at jeg slår hurtigere, ikke? Hvis skal går herind i boost Attack, double attack speed i en time Og et minut, fedt Men i en time, så får vi dobbelt angrebshastighed Vi slår dobbelt så hurtigt, mega fedt Der er også en anden kode her, som hedder uh, 100k Visit, visit 5000 gems 5.000 gems Okay det var de to eneste koder jeg kunne finde indtil videre Så jeg ved ikke om der er flere koder Spiller kan være ude i en uge ikke? Så der kommer sikkert flere koder hen ad vejen Så er der måske derfor Måske har ingen rebirth endnu Kan vi være de første der rebirther i det her spil Det kunne være en lille smule sejt Jeg tror måske der er en grund til at folk ikke kan rebirthe før Altså der er en der er level Kan man se hvad folk Åh oh, der er en der har rebirth. Et. Men hvorfor kan man så ikke se rebirth okay måske er der nok folk der har rebirthet Men den er bare måske gået lidt ud den der rebirth ting så Ja, det er selvfølgelig uheldigt, ikke? Men vi er nu level 11. Vi er nu level 11. Vi slår det den her oven i hovedet. Bum. Vi har... Åh, oh, og shift fandt jeg også ud af. At der kan man rulle. Okay. Åh, oh, level 20. Okay, well, vi skal lige tilbage. Vi skal lige tilbage. Vi har 1400 moles lige nu. Vi ruller bare. Det ser lidt dumt ud, ikke? Men vi ruller bare rundt her. Og så sælger vi lige alle dem her. Hvor mange coins får vi? 1400 coins. Så kan vi købe et en ny mallet. 1400... 1.400 Den er 1.000 og 2.000 ikke. Så vi kører den her til 600 strength Og så har vi 5.000 Øh hvad hedder det 5.000 gems Den her time left, Okay jeg tror den er, den, er den, den er der ikke mere Der var sikkert et eller andet godt der Okay men den koster 200 gems ikke? Kan vi måske finde et andet sted hvor vi kan få nye øh, Gems Eller vi kan få hvad hedder det Bedre pets Vi har 5.000 Jeg ved ikke om det her er det hurtigere end at gå Jo jeg tror faktisk det er hurtigere end at gå Unlock Åh oh, nej Åh oh, nej, okay, det kan jeg godt, det kan jeg godt nok ikke, kan jeg mærke. Dammit, dammit, ved du hvad, jeg har faktisk lidt lyst til, at, lyst til, at, gemme vores gems. Jeg har faktisk meget lyst til at gemme vores gems. Fordi, så gør vi det, når vi får, og skal du tage mine ting, han er lidt 34, wow. Og det er ret sindssygt. Men, så kan vi bare smadre alt det her, og så kan vi jo, hvad hedder det, når vi har 10.000 kroner, så kan vi faktisk få et nyt sted, og så kan vi måske købe et mega godt pet med det samme. Det kunne være lidt tegning. Sådan der, vi vil ikke 500 mål, 10.000 XP. Vi kom i level 13, vi kom to levels op What, okay det er ret godt det der Det er ret godt, jeg ved faktisk ikke hvor mange pets vi kan, vi kan have på Men måske burde vi faktisk købe et eller andet pet ikke? Det kunne være at vi burde købe bare et eller andet pet Vi har lige den der, og nu kommer vi i level 14 Vi kom halvanden level What, okay øh, hvis vi går herind i uh, pets Kan jeg se hvor mange pets jeg kan have på Tre pets, jeg kan have tre pets på Kan jeg opgradere mit pet eller et eller andet købte delete Nope, det ser ikke sådan ud, men ved du hvad det vi kan, det er, at vi bare kan i hvert fald købe den her, ikke? Vi kører et for 200 gems. nu du er det så tør at vi køber to. Vi kører... og oh, vi fik den dårligste. Okay, vi fik den dårligste, men... Nu fik vi en anden en, som var... Okay, en unik. Det er da ikke dumt, vel? Unik er ikke dumt. Så vi tager den her. Den er okay god. Og den her, den er også okay god. Så nu har vi... Vi er tre pets på, mener jeg. Tre ud af tre pets på. Super fedt. Super duper fedt. Og det her, det er så åbenbart det bedste sted. Det her, det er det bedste sted at være. Og det er lidt irriterende, at folk... Og så nu skader vi 700. Og 22 Sindssygt Okay vi er allerede level 15 nu Vi er level 15 nu Og vi får jo For en måde får vi en krone ikke? Så vi har 2000 mål Så vi skal faktisk bruge 10.000 mål Okay det er lidt meget vil jeg sige Er det meningen det skal være så meget? Får jeg noget? Hvis vi begge to dræber den her Ja jeg fik 500 Hvad hvis jeg, hvad hvis jeg også slår den her? Får vi så alle sammen 500? Eller er der kun en af os der gør det? Hvis jeg prøver at slå alt der kan lige nu Jeg fik 500 Kan jeg vide om de andre også ikke 500? Eller om jeg stjålede dem fra dem alle sammen? <laughs> Men lad os se her der fik jeg også 500. Okay, umuligt. Jeg har fået, jeg har fået det sidste slag på dem alle sammen. Jeg tror, alle, der er med til at dræbe den her, får 500. Så det er faktisk ikke dumt. Vent, vi er level 19. Jeg tror, vi er level 20 nu, ikke? Ja, vi er level 20 nu. Det vil sige, wow. Det vil sige, der er også hop. Og hvad, var det, jeg lavede? What? Hvad er det, jeg Wow, hvad er det, jeg laver? Hvad, hvad er det? Jeg ved ikke, hvad jeg laver lige nu. Jeg slår alt muligt. <laughs> What? Okay, vi er level 20 nu. Så skal vi dog bare bruge 10.000 kroner. Så vi skal have både level 20 og få Kan jeg lave en eller anden form for. Kan jeg gøre et eller andet her, hvor jeg sådan slår dem alle sammen? Jeg drejer rundt. Okay, det, det virker ikke rigtigt, ser det ud som om. Det er selvfølgelig uheldigt. Okay, men vi får i hvert fald en hel her. Vi har 5.000 lige nu. Hvis vi nu bare gør sådan her, og... og vi kan jo gå for evigt nærmest. Men kan jeg gå for evigt? Kan jeg gå? Okay, det kunne jeg ikke. Dammit, det, var, det, var, det var tæt på, at jeg kan gå for evigt der. Okay, vi dræber nogle af de her måls. Og oh, jeg tror, det er den sidste der. Sådan. Nu har vi fået 9.700, og vi har jo allerede lidt penge. Ikke? Så jeg tænker, at vi godt kan gå herover og sælge. Og så har vi 10.000 kroner. Lad os prøve at se her. 11.000 kroner faktisk. Sådan. 11.000 kroner. Og så skal vi sige. Bum. Nu har vi så mistet af vores penge, ikke? Men nu er vi et nyt sted. Og nu sælger vi alle vores modes for 2 kroner. En mål for 2 kroner, i stedet for, i stedet for en mål for 1 kroner. Men der er pæt herover. Og det betyder, okay, for den der. What? 15.000 og 2.000 gems. Okay, det ser ud som om, at de har... med så koste meget. Nej, 1.000 og 5.000. Vi kan købe en af dem her. Oh, please, vi får noget godt. Please, vi får noget godt. Hvad fik vi her? Vi fik den der. Okay, og nu har vi så. Vi kan faktisk købe tre pets lige nu, ikke? Og alle tre pets er sindssygt gode. Lad os prøve at se her. Please, vi får et eller andet sindssygt. Kan vi få en rare, eller hvad der så er efter en rare? Åh, oh, den ser sjældent ud. Hvad var det for en? Oh, det var en rare. 4% chance. Sådan. Sådan. Altså, okay, ved du hvad, vi skal lige den her. Og det køb. On-equip og on-equip Og så tager vi vores kak 2 2 Det er godt 6, 5 og 5 Og 400. Nej Den der 15 Det ser bedre ud Og oh. Det var den forkerte jeg tog på Jeg skulle sætte den der på Sådan Nu har vi nogle gode pets på Nu har vi nogle rigtig gode pets på Og så er der Kan man købe alt muligt derovre Det tænker jeg ikke Vi skal lige nu Jo vi har 17.000 Det skal vi have meget det var, en, joke Det var så meget en joke Var der nogen der faldt for den? Jeg faldt selv for den Vi skal have meget at købe nogle mega, noget mega, mega godt lige nu øh, 2.000 kroner 6.000 Okay, vi har 17.000. Den der. 15.000 kroner. Vi kan købe en ting for 15.000 kroner. Så skal vi bare herover og tjekke dem her ud. Hej! Boop! Og vi skader ret meget. Vi skader den allerede ret meget, men hvor meget le mange levels får vi? Level 24. De kommer i level 25. Vi kom i level 25, og nu kommer vi nok næsten i 26. Ikke? Ja, ja, det gør vi. Det er mega tæt på lige nu. Men jeg har en idé. Lige nu så har jeg jo en boost på, ikke? Der hedder. Åh, kun 14 minutter tilbage. Ja, altså, det var godt nok hurtigt. Det, var, det må jeg sige, det var, godt, det var godt nok lidt, lidt hurtigt, den forsvandt. Jeg altså, så meget har jeg da ikke spillet det her indtil videre. Men øh, det vi kan ikke, det er, der er så der står her, og så vil vi købe en hel masse ting, ikke? Men jeg tænker måske ikke, at vi skal købe alle de her ting. Men en ting, som vi kan købe, ikke? Det er, åh, sprint. 35 Robux. Det skulle jeg ikke have fra starten, ikke, kan jeg mærke. Men hvordan er det fint nok? Og en anden ting her. Der er alle de her coins og VIP og VIP for 45. Det må nok ikke være noget særlig godt. Men, dobbelt attack speed. Prøv at overveje at have dobbelt attack speed Og så få den der hedder dobbelt attack speed Øh uh, uh, jeg havde håbet på at det ville gå synes, Super duper hurtigt, ja, oh. Ja Jo, jeg tror faktisk det her Går super duper hurtigt Kan I fortælle, er der nogen af jer der kan huske Hvor hurtigt det gik før, og så kan jeg sammenligne eller et eller andet Fordi jeg kan ikke rigtig huske om det her det går dobbelt så hurtigt Som det gjorde før Hvor vi også havde dobbelt, så nu går det faktisk fire gange så hurtigt Eller om det ikke gør, og det ikke går hurtigere, fordi at vi har, fordi vi også havde dobbelt før. Jeg synes i hvert fald selv, at det går meget hurtigt, men dobbelt så hurtigt. Jeg er lidt i tvivl. Det går i hvert fald virkelig hurtigt. Vi er level 30 allerede. Det må gå en eller anden form for hurtigt, det her. Det må jeg sige. Det er, åh, men alle mine, der står level 1 på mine pets. Det er som om, at de kan komme i level 2 og 3 og sådan noget. Men det er som om, de ikke gør det. Kan I ikke lige komme i level 2? Den er level 4. Han er level 4. Hey, Pets, kan I eventuelt lige... Åh, oh, de kommer lidt i level. De kommer bare meget langsomt i de level. Det er også fint nok, Pets. I tager jeres tid, ikke? Hvis du kunne os lidt smule hurtigere, så kunne det være super fedt. Men ellers så er det okay. Så er det okay. Skal vi ikke være level 150? 150? Det er mange levels. Det er mange. Vi er kun level 32. Men vi går der ud ikke? Vi prøver så hårdt vi kan. Ved du hvad, skal vi prøve at tage de næste par? Hvis jeg gør sådan her. Og så bare... Mjau, vi er mega hurtigt lige nu. Okay, hvad, hvad, hvad er det her? De er level 35. Okay, det går da også noget hurtigt. Det går faktisk også Prøv at se hvor langsom han er Jeg tror vi er i hvert fald dobbelt så hurtige som ham Jeg ved ikke om vi er fire gange så hurtigt som ham Okay nu går han Damn it, Ellers skulle vi lige have testet hvor hurtigt han var i forhold til os Men vi får 21.000 XP Vi kan faktisk også smutte over til den næste Smuttede han fordi jeg kom Eller lugter jeg eller hvad sker der Kom her Level 50 Og oh, vi, vi, hjælper ham med den her jeg tror faktisk, vi er lige præcis dobbelt så hurtige som ham. Så ja, det hjælper, det, det virker nok ikke Men de, de er de level 50 Lad os lige prøve at se, jeg, jeg glemte faktisk lidt at kigge før Hvad vi fik for dem her og dræb dem Vi får 1500 mods, 30.000 XP Wow, vi er level 34 allerede Vi er level 34 allerede Og så er der endnu en verden derinde Det er en, hvad er det for en slags verden Øh, slikverden Candy ja det er det Okay, der skal vi have level 50, men hey 200.000 kroner What, det er lige lovligt meget, vil jeg lige sige det, det vil jeg sige jeg lige lidt meget. Han er level 48 ham der, og han er stadig herinde. Okay, så, så lyder det som om, at uh, det, er noget, det er et sted, man skal være i noget tid, det her. Har jeg det på fornemmelsen, fordi det går godt nok og uh, langsomt lige i øjeblikket. Men vi er level 36. Vi skal være level 50. Og hvis vi nu går herover, Og oh, hvad er det der? Portal, kan man gå herind. Boop. Det er det kan være mega sjovt at man kan gå herind. Jeg havde lige håbet, at man kunne gå derind. Okay, men lad os lige tjekke her, ikke? Nej, ikke nogen af dem der. Lad os tjekke her. Og vi skal lige sælge ting først. Oh, det er rigtigt, vi sælger dem for dobbelt nu jo. Vi sælger dem for dobbelt nu. Det skal vi her med gøre. Bum. Hvor meget får vi nu af penge? 60.000 kroner. 60.000 kroner. Vi har den der. 40.000. 45. 51. 57. 63. Vi kører den til 57.000. 7.300 får vi nu. Eller slår vi dem nu i hovedet med. Boing. Prøv lige se, hvor hurtigt det går. Prøv se, hvor hurtigt det går med den her. What? Det går jo sindssygt hurtigt. Det går jo sindssygt hurtigt lige nu. Okay, så hurtigt er det aldrig gået før. Er du sindssygt, Og det er endda den bedste i den her verden. Og vi skal endda være level 50. Så vi kan ikke engang det er måske faktisk en meget smart ting at gøre, det er, at vi kan ikke engang bare have nok penge. Vi skal også være i et level for at kunne komme ind. Så man kan ikke bare købe sig derind, hvis man nu har mange penge. Man skal også faktisk være her lidt og smadre nogle ting. Og vi, man lige smadrer vores ting mega hurtigt, og vi er allerede level 41. Og det går super hurtigt. Vi får et halvt level hver gang, vi smadrer en af dem. Prøv at se nu. Whoop. Okay, næsten et halvt level. Det er sindssygt. Der er lige pludselig kommet mega mange folk her. Hej med alle sammen. Hyggeligt kunne være. Vi er level 9. Vent. 50? Nej, vi er lige 49. Okay, jeg troede lige, vi var lige kommet level 50. Det var vi. Vi er lige kommet til 49. Vi er lige kommet level 49. Og vi mangler kun måske den her eller en mere. Lad os prøve at tjekke det. Åh, uh, oh ja, vi kom level 50 Vi kom level 50 Sindssygt godt, altså sindssygt godt For det nu vi skal, nu skal vi have 200.000 kroner 200.000 kroner, det er jo uh, Lidt mange kroner, men vi har 125.000 Så det går da lidt hurtigt, ikke? Den kan vi ikke komme over, vi går den her vej Vi går sådan her Okay, så nu skal jeg egentlig bare farm videre Jeg skal faktisk bare farm videre En ting som man måske burde lave i det her spil Hvis nogen af dem der ser med tager noter Eller et eller andet Så burde man nok lave øh, Sådan nogle guld, Hvad hedder de der mål Som lige pludselig kommer op og så man fik Et eller andet ekstra for at smadre dem Det kunne være lidt sejt ikke, men lad os prøve at sælge nu her og så tror jeg, at vi burde få 200.000, hvis min matematik er rigtig. Vi har over 200.000. Okay, fedt nok. Men det kunne være lidt sejt, hvis der var sådan nogle forskellige, forskellige sjældenheder af de der. Og så man fik mere for dem. Okay, vi starter bare ud med den her og claim den der mega mange. Og nu får vi tre gange, af hvad hedder det, coins. Okay, lad os lige på 44.000 kroner. 25.000. Vi køber en af dem her. Er det dumt? Måske. man ved? Er den er god? Oh, den er faktisk ret god. 10.000. Vi køber en, men vi kan næsten købe to af dem her. Og vi fik en gris oh, Vi fik to unik oh. Og så den der kaktus, den kan vi beholde Så vi tager den der af og den der af Og så siger vi uh, pandaen var det den? Åh oh, den er god Pandan er god Og oh, Så var det den her Sådan Okay vi har fået ret gode ting lige nu Vi har ret gode ting, hej Hvad er det med dig? Nå du har, du har, du står for det der Okay super 120.000 Kan vi så købe noget nyt? Det kan vi helt sikkert uh, 88 90 115 126 115.000 den køber vi. Den kan, og så er der en tre gange sælge. Det er så godt det her. Du gør bare, hvad du gør, Cayman. Er det en Kamen? Det er en kæman. Super nice. Okay, hvad er det med den der? Level 65. What? Vi drejer på to slag. Vi er lige kommet med et nyt sted, og vi drejer dem allerede på to slag. Hvad er chancen? Eller jeg det er ret cool. Okay, men selvfølgelig gider vi det ikke være der. Vi skal da være et sted, hvor det er bedre. Og okay, gør med dem her. Level 85. Dem drejer vi stadig. Okay, hurtigt. Vi, der får vi 3500 for at dræbe en af dem her. Lad os prøve at gå herover. Er det et bedre sted? Det er de bedste allerede Lad os prøve at se Det går faktisk øh, Okay Det går okay 5.000 Og øh, hvad hedder det 5.750 får vi lige nu lad os da bare blive her ikke? Lad os da bare blive I det bedste De er sådan slik i hovedet og sådan noget Super fedt Vi er level 60 nu Okay skal jeg gætte på Hvor meget vi skal bruge For at komme hen til det næste sted Hmm Vi skal i hvert fald være level 100 ikke? Ja Level 100 Det tænker jeg Og Er jeg level 100 for meget Nej, vil du være 100 fint, ikke? Vi skal være level 100. Og. Og. Oh, hvor er vi her? Vi er her meget bagud. Jeg troede, vi var langt frem. Det er vi overhovedet ikke. Vi skal være level 100, og så skal vi have. Måske 1 million kroner. Måske 5 millioner kroner, faktisk. Ja, 5 millioner. Vil du hvad, Det lyder bedre. 5 millioner. Og level 100. Lad os se, om det er rigtigt. 1 million kroner, vi skal level 100. Okay, vi skulle ikke have 5 millioner, vi skulle have 1 million kroner, og vi skulle være level 100. Så lidt havde jeg ret i, og lidt havde jeg ikke ret i. Jeg tror helt klart, at levels er noget af det, der bliver problemer, fordi vi får ret hurtigt penge. For I skal tænke på, at vi har 120.000 i de der wack mode ting nu, ikke? Men vi får tre gange alt. Så hvis vi har 100.000, så får vi 300.000 jo. Så vi skal faktisk kun bruge 333.000, og, 33 og så har vi nok. Og det er faktisk ret let, tror jeg. Så det, der bliver problemer, ikke? Det er at komme hurtigt i level. Vi er level 70 nu, ikke? Og vi skal være level 100. Men... Hvis vi nu lige siger, at vi sælger alt dem her nu, ikke? og så ved jeg godt, det måske lidt dumt, og så bruge pengene 700.000. Men vi får mere end, vi får mere end tre gange. Vi får, nå ja, vores pets giver også plus jo. Vores pets giver også plus. Oh, så får vi mega hurtigt. Ja, okay, så pengene er ikke noget problem. Okay, vi får 700.000 nu. Chokoladehammer. 724.000. Det er den her. 45. Ja, 45.000 i styrke. Den har vi nu. Så lad os lige prøve at se her Hvor meget liv har de her overhovedet Når de har 100.000 ikke havde de Eller hvad 200.000 Okay det er masser masse liv Prøv at se ha! Tre slag når jeg Og fordi vores pets gør også at vi slår hårdere Vi skader Hvad hedder det 77.000 Det vil sige at vi dræber dem på tre slag Vi dræber dem på tre slag Og vi, vi har endda dobbelt af Hvad hedder det Angrebshastighed Vi skader dobbelt så hurtigt Altså det her det bliver jo, det, her, det er jo alt for lidt pengene Intet problem Levelsene Lille, lille smule større problem Men nu hvor vi har Den her sindssyge ting her så bliver det heller ikke noget problem Jeg har virkelig farmet lang tid nu Og vi er level 94 Og jeg kom lige i tanke om noget Vores pets Vores pets er level 2 Og vi har lige fået petsene næsten Og de er allerede level 2 Fordi vi bare dræber alle de her så hurtigt Og vi har 400.000 kroner nu ikke? Jeg har næsten lyst til bare at sige Jeg har jo lyst til at bruge alle pengene På, øh, på de her øh, på de her, hammer her For så går det endnu hurtigere ikke? Det ved jeg ikke om er nogen god idé du er? Jeg skal... Vi skal bare lige prøve, ikke? for vi skal bare have 1 million kroner til at komme ind til det næste sted. Og det tror jeg godt, bare at vi kan beholde, fordi jeg tror, at vi har meget mere end 1 million. Lad os prøve at sælge 2,3 millioner. Det vil sige, at vi kan bruge 1,3 millioner kroner og stadig have råd. 1,1. Okay, 1,3 millioner kroner med at bruge. Vi må gerne bruge 1,6, og det er fordi, at mens vi er i gang, ikke, så får vi jo også lidt mere. Mens vi er i gang, så får vi jo også lidt kroner, for vi mangler stadig 3 leveling. Så nu skal vi bare gøre sådan her. Jeg har 6.000. 60 sådan her. Vi dræber dem på to slag nu. Vi dræber dem på to slag nu. Det, er mit største problem nu ikke, det er, at jeg ikke kan gå hurtigt nok. Altså, og jeg har endda købt to gange speed. Det er for sindssygt det her. Prøv lige se, hvor hurtigt det går. Jeg tror næsten også allerede med den her, ikke? Så kan vi også klare det okay godt i den næste verden, der kommer. Vi er level 99. Sådan her. Og sådan der. Jeg tror, jeg yes, nu er vi level 100. Vi er nu level 100. Og det vil sige, at vi skynder os bare lige hurtigt tilbage her og sælge. Bum. Så tror jeg nemlig, vi kommer. At vi får øh, 100.000. Ja, nej, men 1 million. 1 million kroner er nu fået. Og så kan vi købe os hen Til det næste sted Sådan der Er det det sidste sted? Eller hvad sker der derovre? Vent Er det her det sidste sted? Er vi kommet hen til det sidste sted? Kan, kan jeg tage båden videre? Eller hvad sker der her? Hvad er det her? Nå no, Mushroom Forest Der skal man have 5 rebirth? 5 oh, rebirth What? Men så er det her jo det sidste sted Vi kommer til det sidste sted Som ikke har med rebirth at gøre Nej hvor sindssygt Vi får 3,5 gange moles her. Vi kan købe ting. Åh, oh, er der sådan en kiste her? Der er en kiste her. 50.000. 50.000 gems. Ja tak. Lad os lige prøve at se her. 50.000 og... Oh, den her? 150. Okay. Vi kører den til 50.000. Vi kører den til 50.000. Bum. Hvad fik vi her? Vi fik den dårligste, men det er fair nok, ikke? Det er fair nok. Åh, oh, den er ikke engang særlig god. Men den er ikke engang lige så god som nogle af dem her. What? Det er den bedste... Eller det er ikke den bedste Det er i hvert fald for det bedste sted ikke? Og den er ikke engang lige så god som de her andre Okay, det er selvfølgelig nederen. Det er selvfølgelig på en eller anden måde lidt nederen, ikke? Men hvis vi nu lige smutter herhen. 250.000 får vi. Okay, men det er ikke så sjovt, vel? Det er ikke så sjovt. Vi skal videre her. Øh, den her, det er nok de bedste, ikke? Øj, det tager lang tid at dræbe den her. Øh, er vi sikre på, at det her er nogen god idé? Er vi sikre på, at det her er nogen god idé? Det tager godt nok lang tid. Den har også 5 millioner liv. Det er sindssygt. Men prøv lige at se, den er ved at dø. Og lad os prøve at se. Vi får vi kom 9 levels op. Vi kommer 9 levels op. What? Og jeg har farmet længe nu, og vi kommer i level 50, tror jeg, når vi dræber den her. Lad os prøve at se. Level 51 kommer vi. Vi, nej, level 151, mener jeg. Jeg har farmet virkelig, virkelig meget nu, og vi er level 151. Og grund til, at vi er det, Det er så, vi kan rebirth, jo. Jeg vil mere gerne rebirth, inden vi slutter den her video af. Men jeg skal bare lige se, hvad mister vi? Jeg, jeg mister mine moles, mine coins, min map progression og alle mine Køller og backpacks Som ikke er købt for Robux Men jeg beholder min boost, min game pass Der står ikke noget pets Okay Øh, ja Men ved du hvad, så er det jo lige meget Og vi, vi har så mange penge og alt det der Vi skal, vent, kan jeg så lige nå Kan jeg så lige nå at købe et pet mere Kan jeg lige nå det, inden vi slutter Hvad er det her, er den her god Åh, oh, ja, den er god, den er god Øh, den her, vent, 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 hvor har vi den, der, lion Ja, ja, den er god 22 Ja, så siger vi den her af her, og så lion på her. nu er vi tre rigtig gode pets på, så lad os egentlig bare rebirth nu. Bum, hvad får vi? Vi har rebirthet. Jeg får 206 gange, eller procent, flere gems. Så det er nok dobbelt så mange gems. Min, og jeg får XP multiplier, jeg får 10% mere, 110%. Eller jeg ved ikke om det er, ja, det vil vel okay. Jeg har fået 1 million gems. Jeg har fået 1 million gems. What? Ved du hvad? Jeg tror, at det bliver alt for den her video. Vi slutter af med 1 million gems. Vi har stadig vores pets, så det var virkelig heldigt. Men vi har fået 1 million gems. Vi skal ikke tænke på pets mere. Så vi kan bare komme ind til den sidste verden og købe alle mulige sindssyge pets. Men i hvert fald, så håber jeg, at I nyder videoen. Hvis I gør, må I altså meget gerne smide like. Og subscribe til min kanal. Og så er der så ingenting at sige, inden vi ses til næste video. Hej.